Velkommen til den her guidede meditation, som jeg udfører sammen med dig. Du starter med at lande liggende her på et underlag, som er behageligt, men også fast under dig. Du må meget gerne ligge på en pude, som støtter dine skuldre og dit baghoved. Det er vigtigt, at du ikke ligger over sådan nakken, får et knæk bagud, og heller ikke for højt med hovedet, så du får sådan en lukket hals. Men et underlag, der som sagt støtter dine skuldre og sørger for, at din nakke ligger behageligt i forlængelse af din ryg og rygsøjle. Så lander du her i underlaget. Du kan vælge at have strakt dine ben, eller du kan vælge at have bøjet benene og sat dine fødder i underlaget. At have bøjet benene kan være lidt mere nænsomt for hofterne. Armene kan du have lagt på mave og bryst, eller du kan have hænderne liggende her i skødet, eller du kan vælge at vende håndfladerne opad og armene lidt ud til siden. Det sidste her kan godt skabe en mere behagelig landing for dine skuldre i underlaget. Så vi tager et par dybe vejrtrækninger her. Ånder ind gennem næsen. Slapper af i bugen, i mavemusklerne, og ånder ud gennem munden. Sæt gerne et suk på og lidt lyd. Det kan give en kontakt til mellemgulvet og bugen, som vi nogle gange kan trænge til, når vi har haft måske et hurtigt overfladisk åndedræt og trænger til lige at komme lidt dybere, få lidt fysisk kontakt med bugen og med maven. Ja. Jeg tager lige en mere ind gennem næsen. Ud gennem munden. Slap af i maven. Slap af i mavemusklerne. Ind gennem næsen. Lad luften fylde hele din overkrop. Luften fylder dine lunger. Skaber et tryk ned i bugen, som hvis du slapper af, gør at bugen udvider sig. Hele denne her fyldige åndedrætsbevægelse skaber en massage af dit indre, af dine organer,
stimulerer dit nervesystem, bevæger dit bindevæv. Og når vi kommer ned i dybden med vores åndedræt, får vi skabt bevægelse i åndedrætsmusklen, i diafragma, hvilket virker beroligende for nervesystemet. Og dermed også for vores tanker. Vi sætter en langsomhed i gang i kroppen, såvel som i tankerne. Og mens jeg taler her, fortsætter du bare med at tage dybe vejrtrækninger ind gennem næsen og ånder ud gennem munden. Og du fortsætter bare med at sætte en lyd på, når du ånder ud. Det kunne være sådan her. Hvor man virkelig kan mærke, at man giver slip. Du giver slip på spændinger, der må være i halsen, i maven, brystet. Og hvis du ikke kan mærke det, så er det helt okay. Det her, det er nemlig en træning. Altid er det hele en træning i at sanse indefra og sanse også med hænder. Vi kan lægge på brystet og på maven, for på den måde at hjælpe vores sansning af vores krop og vores åndedræts bevægelse. Men lige nu har vi fokus på, hvad vi mærker indeni. Vi træner her og stille spørgsmålet: hvad mærker jeg, mens vi ånder ind gennem næsen, fylder os med luft og ånder ud gennem munden. Og for hver gang vi ånder ud, lander vi lige lidt mere afslappet, lidt tungere i det underlag, der bærer os lige nu. Der er altid lige et gear mere at give af i forhold til det her med at give slip. Og det er et gear, som vi kommer nærmere for hver udånding, vi giver slip på. Ånder ind gennem næsen og fylder vores lunger med luft, mens vi slapper af i maven. Det vil sige,
Vi fylder faktisk, får en fornemmelse af sådan at fylde hele vores overkrop med luft. Udvide vores bryst og vores område, og vi giver slip og ånder ud igen, ud gennem munden. Så begynder vi at, i stedet for at ånde ind gennem næsen og ud gennem munden, så ånder vi nu både ind gennem næsen og ud gennem næsen. Og det gør vi, mens vi fortsat slapper af så vidt muligt i maven. Og vi lægger også mærke til, at om vi får bidt tænderne sammen og får skabt en spænding i kæberne, så altså lægger mærke til, hvordan vi er afslappet i kæben. Så ind gennem næsen, og vi ånder ud gennem næsen. Vi kan prøve at være opmærksomme på, når vi ånder ud gennem næsen, at ånde ud langsomt og måske lidt længere, end hvad der føles naturligt. Prøv at mærke efter, hvad du her vil være med til. Hvad føles okay? Kan du strække dig lidt her? Måske kan du mærke, når du forlænger din udånding, at du på den måde giver slip på det her med at trække vejret ind igen. Men at det er mere sådan en laden det være op til kroppen selv at ånde ind, når der er behov for det. Når du ånder ud og gør det langsomt og langt, prøv lige at strække dig lidt mere her, og venter med at ånde ind til kroppen, ligesom siger, nu har jeg virkelig brug for det, nu vil jeg gerne tage en indånding. Så giver du slip og lader det ske. Nu går vi så over til at overlade åndedrættet til sig selv. Vi styrer ikke noget. Vi er nærværende. Men åndedrættet, det passer sig selv i det, der er et naturligt flow lige nu. Og her kan du nyde at ligge, slappe af og komme til ro med dit nervesystem, lige så længe du har lyst til, og vide, at du lige har gjort noget rigtig godt for dig selv og dit nervesystem og din velvære, både i kroppen og i hovedet.